beskeder. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal ikke have kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som vi har set tidligere... Hvad siger du? Så folkens, så er vi tilbage simpelthen, og vi skal stadig, vi skal prøve at finde det her guld. Nu, jeg sluttede simpelthen så tarveligt sidste gang, at I ikke nåede at se det, men nu lover jeg, nu går vi i gang. Jeg har ved tilfældigvis, at den her får jeg også brug for. Den skal vi lige have med. Sådan der. Vi går herom. Skal vi se her. Så nu har vi alle, hvis vi skal lige fylde den her op med vand. Sådan. Den skal vi nemlig, den får vi brug for. Sådan der, ned med dig. Og så skal vi bruge skovlen. Så tænker jeg, at vi bruger det her jord her. Ja. Sådan der. Altså opsætningen kunne godt være anderledes, men... Nej, åh, det er fordi, der render vand igennem. Det skal der jo ikke. Vi skal jo jord igennem først, jo. Ej. Vi prøver lige igen. Sådan der. Stil. Så skal vi bruge den der. Sådan der. Jeg ved ikke, hvor meget vi sådan skal bruge. Okay, det ser ud som om, vi kan fylde mere op. Sådan der. Så prøver vi igen. Op med dig, og... Sådan, så kommer der jord på i hvert fald, og... 4%, så det tager lige lidt tid, folkens. Okay, jeg kunne helt vildt godt tænke mig, at jeg kunne rebinde de her keys her. Bare sådan 1, 2 og 3 vil være det letteste, tænker jeg. Spørgsmålet er, at lægge, nu prøver jeg lige noget. Okay, prøv lige okay, det der det er for åndssvagt. Jeg behøver ikke at fylde i spanden, for jeg kan bare gøre det her. Sådan der, det, okay, det er hvis man skal længere væk, det er fint. Så vi gør lige lidt hurtigt det her. Jeg ved ikke om vi finder guld her. Jeg ved ikke om vi graver det rigtige jord, det er jo spørgsmålet. Grav. Se, den er 44%, skal op på 100%. Og så begynder vi at lede bagefter. Og jeg sidder fast der. 64%. Sådan der. Og så tror jeg vi lige... Jeg tror lige vi tager den her. Og så tømmer vi lige den ned i her. Sådan der. Og se, det er kun 4% vi får op på. Det er altså lidt... Det er ikke nok. Vi skal få noget mere guld. Eller mere jord. Altså, igen, det er fuldstændig... Prøv lige at tænke på, hvor meget jord jeg bruger lige nu, og så... Ja, ja. It's already full, you're losing paydirt. No, jeg mister paydirt. Paydirt, det er det jord, hvor man forventer, at guldet er i. Hvis man gør det forkert, så risikerer du, at du taber en masse guld. Og så har du problemet. Jamen, den sigter nu. Jeg synes, jeg så en guldklub. Se der! Okay, de er 2% fulde. Hold nu op. Ned med dig igen. Sådan der. Så vi fylder lige det her op et par gange. 48. Okay, I kan også se, den vasker, så... Igen, der kan faktisk være meget i de her, så... Men 25%. Det er fint. Og som man kan se, man kan også købe dem udvidelsen. Sådan der, så burde alt guld være vasket væk. Yes, sådan tom. Så tager man de her modder her. Detach. Over lidt. Use der. Vi skal lige have fat i den her. Vi skal lige have fyldt den her op. Sådan der. Så er den fyldt med vand, så tager vi den her. Så skal vi herover. Kom nu. Der. Der. Og så tager vi en anden. Det var ikke dig. Det var dig, vi skulle have. Sådan der. Så kom nu, Ram. Alfa. Sådan der. Men jeg skal jo først have noget i. Hvad gør jeg så nu? Godt.
Rinse the match in the bucket, start panning. Men det har jeg jo gjort. Okay, skal vi hen. Det er gode ved, at der er den her dick tube. Og der kan man så se hot pan. Ja, det er en panning. Den der. Den vi skal fat i. Så det man gør, det er man selvfølgelig grave. Det er jo det, vi har gjort sådan set. Ja, ja. Og når man så har gravet, hvad gør man så? Det er det, jeg skal vide. Ja, 90. Kom nu. Helt fyldt. Ja, og så fylder vi den op med vand. Det er også det, vi har gjort. Altså, det er fint nok, for det er faktisk okay, det her tutorial, hvis man lige hurtigt vil se igennem, hvad det er, man skal gøre. Nå. Lad os så se. Hvad kommer man så bagefter? Prøv lige at se, hvor mange penge de allerede har. 100 ounces. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor mange ounces konverteret til det gram. Hvis jeg husker rigtigt, så cirka... jeg kan ikke huske det. Jeg har set det et par gange, og så regner mig frem til det, men jeg kan ikke huske, hvor mange gram går på en ounce. Så nu skulle lige blive færdig med det der. Ja. Ja, så fylder hun op med vand. Det er også det, vi har gjort. Vi har gjort det rigtigt indtil videre, og så skyller vi modderne. Sådan der. Og hvad gør vi så? Så tager du den anden. Ja. Vi er med på det. Ja, det er også det, vi gør. Og hvad så? Jamen, hvad gør du så bagefter? Det kan være en panning. Men det er jo ikke det. Hvad gør jeg med jord? Okay, jeg tror, jeg har en idé her. Så det vil sige, hvis nu smider dig her. Sådan der. Hvis vi så tager denne her. Og så gør sådan her. Sådan der. Og se, så virker det. Og se. Så ryster vi. Jeg tror, vi skal passe på, at det der ikke falder ud. Der er guld. Kan I se det? Prøv lige at se, der er vores første guld. Så vi prøver at se lidt mere. Og prøv lige at se, der er faktisk, vi har faktisk allerede fundet guld. Det er små stykker, men de er der. Kan vi vide, hvor lang tid vi skal blive med at sigte? Eller om det er bare det? Lidt mere vand, sådan der. Kan I se det? Okay. Så jeg lavede vandet fra. I kan godt se, kan I se den? Kan I se den? Prøv lige at se. Den er lige der i midten, sikkert. Hvis I nu kunne få... hælde nogle af alle dem her fra. Jeg ved ikke, om man så skal bare prøve at få hælde dem her fra. Der. Hvordan controls? Hvordan? Hvad gør jeg så nu? Jeg har min guldkrop. Se, jeg kan se guldkrop lige der. Jeg har fundet noget guld, men jeg ved ikke, hvordan jeg får fat i det. Kan I se min guldklump? Hvad gør jeg så nu? Jeg må have et eller andet, jeg kan bruge. Hvad gør jeg nu? Hallo? Tak, nu kan jeg mindst gøre sådan, at det er dybt der. Det kan en panning hog setup på. Vi kan se, der er tier. Der er tier, så man kan komme videre. Så når du tjener penge, så kan du komme videre. Okay, ja, det har vi lært det der. Må jeg se lige hurtigt en gang til. Bare lige for sikkerheds skyld. Sådan der. Ja, så gør vi det der. Spørgsmålet er, hvad man trykker på. Det er det, jeg skal vide. Så vi kan tjene nogle penge. Og så ned med vand. Ned. Sådan der. Og så vaske det godt og grundigt. Sådan der.
Og så hælder man en masse ting fra, og man bliver med at sigte det. Så. Ja, og hvad gør man så? Det vil så lige lære, at den lige kom ind og sagde hej. Vi er med på det, og hvad gør vi så? Hvad trykker man på? Hvordan goldpikker du? Det vi skal vide lige nu. Jeg har et stykke guld, og jeg kan ikke få fat i det. Controls. Keyboard control der. Backpack. Hvad? Nej. Pickup truck. Excavate. Excavator drive. Man kan også front load of dump truck bulldozer. Gold panning, der var det vi skulle bruge. Shift. Okay, vi skal trykke på shift. Okay, der fandt vi ud af det. Så vi skal gøre sådan der. Og så trykker vi på shift. Pick up. Det var det. Sådan der. Så har vi fundet noget guld, folkens. Sådan, vi er rige. Ej, det er vi så ikke. Men vi prøver lige igen, skal vi gøre det? Det var da meget godt. Vi kan i hvert fald blive rige nu. Sådan der, folkens. Vi fortsætter. Synes jeg. Vi tager den her, vi prøver igen. Det gik så godt. Vent lidt. Prøv lige at se her. Okay, jeg skal lige have hældt noget vandet fra, kan jeg godt se. Sådan der, prøv lige at se der. Ej, hvor ser det... Jeg ved ikke, om der så kommer mere. Men prøv lige at se, der er lige... Der er en flot guld lige der, så snupper vi lige. Kan jeg ikke så smide den derned i? Nå. Jeg går ud fra, at der så ikke er mere i den, eller hvad? Prøv lige at dykke den igen. Nå. Op, og sådan der. Jeg tror ikke, der er mere i den. Nej, det ser ikke sådan ud. Ej, jeg tabte det hele. Nå, sådan der. Hvilken er den? Der er ikke mere i, så drop det. Nu vil jeg lige op og se. Nu kan vi lige gå op og se. Prøv at se, hvad vi allerede har. Vi har 0,018 ounces. Og igen, jeg kan ikke huske, så meget en ounce der er. Hvis der er nogen, der ved, skriv lige en kommentar nedenunder. Okay, transporter. Nej. Okay, vi kan faktisk godt gå herind, og så kan vi begynde at betale lån af og sådan ting. Cancel. Shut down. Og man kan se, der er også opdateringer på vej og sådan noget. Okay, hvad sker det så, hvis vi trykker på den her? Og så går videre til... Guide. Okay, det er tier 2. Jeg vil gerne vide, hvad vi gør efterfølgende, hvordan vi sådan laver guldet om. Det er det, jeg godt vil vide. Det er bare sådan... Det er det, jeg godt vil vide lige nu. Nå, folk, men vi var så heldige, at vi har fundet noget guld, og vi kan sandelig gå ned og prøve at finde noget mere. Man kan så også, igen, det er ved at blive nat, som I kan se, så det kan være, at vi snart skal sove. Vi tager lige en runde til, skal vi gøre det? Den der. Den er snart tom. Hvis vi snart skal gentage processen. Jeg tror, det bliver sådan noget med, at vi skal gentage den her proces mange, mange gange. Men, på den anden side, hvis vi får guld af det, så er vi glade. Okay, problemet er, at allerede næsten når jeg kommer ned i vand, så synes jeg, at guldet ligesom kommer til syne. Jeg tror, at den her måde, hvor man så bruger de her... hvor var du? Der var du. Nej. Der var du. Sådan. Væk med alt det der. Vi gider ikke mere. Kom nu, væk med. Vi er færdige med det der. Sådan. Nå, folks, vi har fundet 0,027 ounces guld. Vi er simpelthen millionærer nu. Nej, langt fra, men det er i hvert fald en start, det her. Så folkens, tusind tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe. Husk at skrive i kommentarerne nedenunder, hvis I vil se mere af det her. Fordi så tænker jeg, det kunne faktisk være sjovt at prøve at lave en serie ud af. Det kunne faktisk være meget sjovt at prøve at se, hvor langt vi kunne komme. Om vi kunne komme
helt om til tier 3, hvor vi simpelthen er i gang med store maskiner og gravko og hele møder. I kan se her, excavator, og simpelthen får det hele sat op. Så hvis I har lyst til at se mere der, så husk at like, subscribe, og så ses vi næste gang. Så indtil da, hej hej!